man, det är ingen stämning här i Stridsvang. 50-49 røde dør. 54-49 og røde dør, og 52-49 og røde dør. Nu skal jeg smide den video dobbelt like, og mit navn er lige. Vi ses i næste video her på Fredericia Banegård 2019. Lufthavn, Københavns Hovedbanegård, ud til Fredericia, Esbjerg, eller fra søndag 21. juni, og til